박정빈 쪽으로 넘겨주고 중앙으로 계속 끌고 들어오고 있습니다. 강하게 주어져 안돼요. 이게 들어가질 않았습니다. 조용. FC 서울 진근의 고강민에게 팔로세비치에게 전달됐습니다. 자, 빙글빙글 돌았습니다만 그대로 키핑합니다. 팔로세비치 밀어주고 돌아서 나상호예요. 나상호 공 갖고 있습니다. 넘겨줍니다. 그대로 다시 한번 들어갔어요. 역전골입니다. 하지만 자 역전골 기록이 됐습니다. 박정빈 K리그 데뷔골을 신고합니다. 자, 경합 FC 서울 슈퍼매치 경기를 뒤집습니다. 혼전 상황이었는데요. 마지막에 약간 굴절굴절이 있었는데 들어갔습니다. 박진석 감독 선수로서 감독으로서 최초의 슈퍼매치에서 역전을 일궈냈습니다. 나상호 선수가 여기서 크로스였고 선수를 끌어냈고요. Stevanovic auf Park. Park mit dem Abschluss und dann ist er drin. 1:0 abgelenkt von Ondua. Stevanovic. Oh, schöne Übersicht von Stevanovic. Park. 2:0. Weltklasse gemacht von Jung-Bin Park und dann jubelt Geiger ein zweites Mal. Stevanovic behält die Übersicht, spielt den Ball genau dorthin, wo er soll und Park zirkelt den Ball um Favre in die Maschen. Resultierte das Führungstor für die Thuner auf der anderen Seite. Freistoß Park. Und dann liegt der Ball wieder drin. Rouillet. Kone. Schalk direkt gespielt. Platz da für Park. Was macht der Südkoreaner? Macht das 1:0. Servet geht in Führung nach 17 Minuten. Der Ball geht nicht weit am entfernten Pfosten. Schalk und Park sind starke Ersatzleute. Beim FCZ vermisst man Tosin und Kramer. Man vermisst sie schmerzlich. Servet mit der nächsten Chance hat mehrere Stationen zum Anspiel bereit. Ein Traumtreffer zum 3:0. Zweites Tor für Jung. Stevanovic gegen Omeragic. Park steht schon wieder richtig und er trifft nochmals. 0:4 aus Sicht des FCZ. Ein Hattrick von Antonia. Jung-Bin Park. Er deutet an, dass er eine echte Verstärkung sein kann. Ball kommt auf Stefanovic. Wieder ist er zur Stelle der Hände. Offensiven den har kørt som smurt og nu er det jo tilladt at spille på den måde, man har lyst til. Det er ikke på den måde, man skal spille på. Men Viborg har bare ikke en måde, de gerne vil spille på. De har ikke. Ser ud til Christian Sivbæk eller Park skal fordele ligningen. Ja, det bliver Park, der tager sig af den. Park, og den bliver simpelthen grebet ud og skal snore, men en god mulighed. Og der er endnu en scoring indskift.
Den er ved at være en helt fin bold fra Park. Sivbæk med en ny indlægsmulighed. Albers stiger på spillet. Der skal være fart i det. Så kan de også flytte modstanderen. Men igen, altså, Vendelbo, der forsøger at presse den igennem. Det er der ingen grund til. Det er godt lavet af Park Jong-bin. Thorsen op til Sivbæk. Masser af plads modsat hos Park. Park truer. Central afslutning udefra. Glimrende spark. God redning af Mikkel Bro. Og igen fint skift af Thorsen over mod Pallesen. Han kender vejen Pallesen forbi Bjarnason. Godt mod Pallesen. Fremragende tur højrebakken derind mod Deblé. Og så Park i en god position. Park kan komme ind og udfordre sparket. Fantastisk mål. Ja. Og så giver de muligheder den anden vej her. Park. Deblé og Alexander Jacobsen med sig. Park. Han finder på det hurtige spil her. Godt lagt tilbage. Park afslutter. Ja. Og hvor er det flot. Flot spil. Kæmpe jubel der hos Johnny Mølby. Og det er også en rigtig, rigtig god bold, som det blev han. Og var det smart. Stankov. Takles. Må man bare sige Jesper Hansen igen i en af de her vanvittige redninger. Park presser ikke over endnu. Park ind foran. Andreas Brun bliver afvist ved hoveddøren af Jeppe Brandrup. Jong-bin Park. Snor sig forbi rykker. Lejene lidt. Det blev. Jeg har hele tiden blik efter muligheden for at slå en bold op på Park, eller det blev smart lavet. Simon Jakobsen bliver fuldstændig tørret afsted ved Park. Venter på hold. Det er den store helt for OB. Så er det jo ikke sikkert, at han har været her. Men sådan er det tit. De bitte små ting, der afgør det. Det blev kommer til afslutning. Renke. Som regel altid forlængning eller nedfaldsbolden, som ender med at give en scoring. Det er også rigtig godt lavet af Park Jong-bin. Stort fysisk antrit fra. Lykkes meget godt for Thorsen. Tybussen med en detalje. Park følger op. Klapsalver på Energi Viborg Arena. Hjemmeholdet er startet med Pau. Det vil i hvert fald være dumt at blive ved med det. Fokus på Rask. Feltmar Christian Keller i forreste område. Det bliver hollænderen Feltmar. En vej Thorsen mod Park. Kennedy Bil tramper ud. Park. Han skubber OB'en væk, så kommer indlægget mod Kurt. Han scorede halvdelen af sin 10 Superliga-mål sidste år med låget. Thorsen tonser igennem. Park tager over. Leon Jessen hænger på ryggen af koreaneren. Park kigger på de fine løb. Fremragende. Hvor er det godt lavet. Thorsen ligger der endnu. Højbjerg. God bold. Frem efter til Park. Se hvad han finder på overfor Niklas Bachmann. Det er gode bevægelser der, og så et fantastisk mål. Det er simpelthen så stærkt lavet det der. Fremragende fodskift af Alak. Der må også sige, at Brøndby har læst collection over de her to. Ja, nogensinde for Hobro i kampen her. Park aflevering dybt, og fladet blev nede, så til synligheden onside. Myron George. Piri, de er faktisk i overtal i det her 5 mod 4, hvis de holder farten. Piri. En dårlig aflevering af Lepogang Piri. Austin. Han er ikke rigtig klar over, hvor bolden er. George, det ender lykkeligt for ham, kan sende Park afsted ud over venstresiden. Har noget hurtighed. Park kan godt komme ned og udfordre på FC København-forsvaret. Venter på folk i feltet her. Sætter han i fart. Park for en spidsvinkel. Øj! Kanon! Han banker afsted der. Som er over for Verbitz. Der er en fysisk forskel. Videre ud til Park. Park med masser af selvtillid. Prøver igen. En afslutning. Det der venstre ben er der smæld i det. De kan spille flatspil ud. De her dygtige FC Nordsjælland-spillere bliver nødt til at slå den langt, og så har de lidt balladen. Her så har vi altså muligheden. Marvin George. Max Høglider. George alene igen. Der viser han sin styrke der. Marvin George. Maxø på ryggen, og alligevel får han under kontrol. Park gider i første omgang på Mads Peter. Park. Dybt.
til Domoro, der slider sig fri. Steffen Rasmussen med fin redning. Martin initiativ i højre side. Justesen kalder på den derinde. Han vælger den flade aflevering til Quincy Antipas. Park krøller den på overlæggeren. Justesen går i panik og hætter ned i sko. Vildere for AGF. 19 har jeg formået til Randers dengang. Det mest overraskende med AGF på Viborgs centrale midtbane. Ja, så kan han lige komme ind og være jordbært på flødekagen her til Hobro, der pakker Cornelius godt ind til at starte med. Jungbin Park tager den fra Augustinsson. Park, der scorede senest, at der var liga-fodbold her på Spark. Nej, men de er heller ikke så tilfredse med at lave dem på hjørnespark. 6. mål på dødbold til København. Comeback til Daniel Mangva. Men altså, de forventninger, vi sidder med, det er jo nogle forventninger, som man selv har skabt. Det er jo kvæg gode præstationer for OB. Og store forventninger deraf. Schirkevold forsøger at tage Park med. Rune Hastrup. Schirkevold. Park tager den fint med. Udenom Fenger og Park mod mål. Park Bignon sætter den ind. Hobro tager en tidlig føring. Park scorer sit første mål for himmerlændingene. Park Jungbin hentet i Karlsruhe i august måned på en fri transfer. Slynger den ind i farzonen. Steffen Rasmussen følger den til dørs. Han så tvivl på landsholdsopgaver. Trænede en enkelt gang med, og så en taktisk træning i går som det eneste. Inden med en fin aflevering ud til Gökhan Kaya. Gökhan Kaya!